én ven online. Uden der. Men Tjenike. Hardcore. I nu har vi prøvet for headshot. Ja, det kan vi da godt. Kommer helt anden på, hvor aggressiv de er. Det kommer faktisk an på så meget, fordi jeg kan for eksempel ikke få headshot. Vi sniper. Sniper, jo. Åh, er det den her bane? Ja, yeah, så lidt lag. Lidt mindre end i går. Hvad? Lidt mindre end i går, så er det sidst. Ja. Og stadigvæk det lagger. Jo, jeg har en cutscene, hvor Markus snakker, for det er rigtig grint. Det er ikke den vej. Det er den her vej. Fuck, det er helt vildt. Så hvor er skærmen godt nok? Det er fysik. Two! Nå, det er ikke noget. Nej. Two fist. You heard that? Det ser bedre ud på skærmen. Åh, spooky! Markus! Sidder ind derovre. Nej, gør jeg. Fucker! Fuck, mit aim-sigt er fuldstændig fuck. Altså, jeg synes, det er sjovt, at de holder sig for øret, altså, de holder sig for hjernen. Ja. Og de har ikke noget øret, men altså, nu siger jeg bare. Volatile. Yeah. Skrig! Volatile, det er jeg faktisk ikke kan. Det er ikke sådan. Okay. Skal de to blive der, og så går vi videre? Fordi vi er fucking chickens. Hvad? Bare en mission for det der. Det er så dumt, at de sparkede. Nej, han gjorde det ikke. Nej, han er ikke stoppet endnu med at snakke. Goddammit. He ruined it. Det der spiller, tror jeg, det er en gal. Han gør det. Come on, Nick. Okay, vi tænder bare gætter på. Der ligger våben. Der ligger ammo her. Hvad? Jeg tror bare, det er shotgun. Fuck det. Kæft, men jeg kunne... Ikke fordi jeg har særlig meget ammunition. Jeg har ikke mere ammunition til min... Jeg er fuld af med alle mine våben. Kæft, larve. Fucking witch. Hvad skal I få dem? Bang. Hvor er den? Hvor er den? Wow! Jeg skulle springe her. Hvor er den tid? Hvor er den? Den døde ikke. Shit. Oh nej! Er den der i live? Ja. Kom her. Så er det spook. Fucking camper. Sådan en halv rød skærm. Kan du godt dø af det der? Jeg har ikke set, jeg har ikke prøvet det nu, hvor vi døde af det der. Og så lige det, hvor er cocktailsen han? Jeg ved godt, hvad de er. Okay. Alle sammen. Fordi det var de sidste cocktails, jeg nogensinde fandt, inden jeg så med at spille det her. For det var faktisk på et tidspunkt, hvor jeg gik tilbage til at spille bare for at finde alle cocktailsene. Så skal være en lige her. Langt ned. Vi skal hele vejen ned, så skal det være en her. Se på det, en dame bøger. Der ligger en hele vejen hernede. Ja, vi skal have det regn her væk, for det er lækkert. Længere ned. Kan vi komme længere? Ja, og det er her. Det ligger sådan langt ud på en bro. Hvor er broen? Ja. Eller det her? Det må være her.
Det er det ikke en bro. Nej. Du må tænke mig om, det må da være her. Eller... Hold vent, jeg kan lige se hvor det. Skal du om? Jo, det er her. Hvad? Ja. Hvad er der? Hvor er det lag? Det er regn. Ekstrem lag, når det er det skidt. Indenfor. Hvor? Hvad er det her? Hvad? Vi skal herover. Jeg er sådan lidt lost på den man her lige nu. Fuck. Gå under. Okay. Hej. Er du ikke med vilje, det der? Fuck you! I never liked you. Ind her! Hvad er det der? Ja, det var vand. Så lægger det ikke noget smart. Jeg ved hvorfor. Venstre, ikke? Ja, men jeg tror, man kan se begge veje. Nej, den ene vej, der kommer der, der siger den der. På til venstre. Jeg mener faktisk, der er en culture igen. Men jeg mener, der er ammo derinde. Men det er på mig. Jeg skulle skyde for helvede, kom nu. Det kan du jo forstå. Pokémon! Kom nu! Jeg åbner den dør her. Ja, hvor ligger lammen? Vil du have det? Ja, goddag. Shhh. Fucking asshole. Ikke den vej. Did you see that? Nej, du gik i den der vej. Fuck dig. Fuld ammo igen. Nu er det sådan noget gang. Okay. Er den der derinde nu? Hvad? Er de der derinde nu, eller de... er de derinde? Ja, jeg tror ikke, de er derinde nu. Okay. Det var, hvad der skete. Hallo? Hallo? Med sofaen. Jeg havde den her bane, fordi jeg tror, jeg har fuldstændig glemt det sin sted der. Jeg havde den bane, fordi den lagger så meget. Det er shit. Han nikker. Han gør det igen. Okay, må jeg gå op nu? Ja, det er ham, der skal det. Okay. Kim, kom så. Eller, ny Kim. Fucker. Jeg var ikke engang med den.
sewer system? Uh-huh. No shit. Oh. Alright, I like this one. Also builds disease. That's true. Skal han også åbne den her, eller hvad? Kom så. Ja, og så bliver han dræbt. Ja. Jeg ved det ikke. Nej, det er ikke nu. Åben! Nu må jeg gå ned. There's room for one more and fucking party down here. Smells like shit, though. Altså tæs. Fuck din røv. Move that ass. Nemlig den til, jeg har fuld. Get the shit out of him! Jeg ramte ikke. Ah, jeg er ret stor på røven. Er den her vej, eller hvor? Åbenbart, nej. Ja. Nej! Vi er kun to af dem. Okay. Okay. Er det okay? Så er det. Jeg tror, der er en cocktail dernede. Nej, den er hernede. Vi skal finde sådan en speciel vej. Jeg tror, det er den her vej. Den her vej, så til højre. Jeg tror. Og så kan du godt... Ja, der er en dog tag. Kan vi skyde gulvet, eller? Nej. Jeg har fornemmelsen af, jeg falder ned. Vi kan ikke... Jeg går bare efter dig, og så ser jeg, hvor det er, du... Fucker! Jeg har ikke lyst til at... Shit. Controlleren er rystet, når det er. Det kunne jeg ikke lide, det der.